Danmarks fald, ejendomsulighedens pris. Ejendomsuligheden i Danmark er blevet en presserende udfordring, hvor en opsigtsvækkende statistik viser, at de rigeste 10% ejer næsten halvdelen af boligmassen. Dette skaber dybe kløfter i økonomisk lighed og social stabilitet. Historisk set har Danmarks økonomi været præget af stærke industrier som skibsfart og landbrug. Disse sektorer har sikret økonomisk vækst og velstand, men også skabt fundamentet for nutidens ejendomsuligheder og koncentration af ejerskab. I dag oplever vi en økonomisk tilstand, hvor ejendomspriserne stiger markant, og almindelige borgere bliver presset ud af boligmarkedet. Dette forværrer den økonomiske ulighed og gør det sværere for mange at opnå boligejerskab. Ejendomsuligheden har sine rødder i en kombination af historiske faktorer og moderne økonomiske politikker, der har favoriseret kapitalstærke investorer. Dette har skabt en situation, hvor ejendomsmarkedet er blevet utilgængeligt for mange. Denne ulighed har betydelige konsekvenser for samfundet, hvor sociale klasser bliver mere adskilte, og den økonomiske mobilitet mindskes. Dette fører til en voksende kløft mellem dem, der har, og dem, der ikke har. Ejendomsuligheden skader den bredere økonomi ved at koncentrere rigdom hos få, hvilket begrænser forbrugernes købekraft og hæmmer økonomisk vækst. Når færre mennesker har råd til at investere i ejendomme, mindskes den samlede økonomiske aktivitet. Andre lande oplever lignende udfordringer med ejendomsulighed, hvor stigende boligpriser har skabt kløfter mellem ejere og lejere. For eksempel har byer som London og San Francisco set ekstreme uligheder vokse. Personlige historier fra dem, der er ramt af ejendomsuligheden, afslører den følelsesmæssige og økonomiske belastning ved ikke at kunne eje en bolig. Mange oplever stigende usikkerhed og manglende muligheder for økonomisk fremgang. Regeringens politiske beslutninger har ofte forværret ejendomsuligheden, hvor skatteincitamenter og manglende regulering af boligmarkedet har favoriseret velhavende investorer. Dette har skabt en ubalance, der har gjort det svært for almindelige borgere. Potentielle løsninger kunne omfatte reformer som mere progressiv beskatning af ejendomme, øget støtte til førstegangskøbere og strengere regulering af ejendomsinvesteringer. Disse tiltag kan hjælpe med at genoprette balancen på markedet. Økonomiske eksperter fremhæver behovet for strukturelle ændringer i ejendomsmarkedet for at tackle ulighed. De foreslår skatteincitamenter og regulering for at sikre rimelig adgang til bolig og forhindre yderligere koncentration af ejendomsværdier hos få individer. Nu eksisterende politikker kritiseres for at mangle effektivitet i at adressere boligpriserne og uligheden. Manglende regulering og skæv fordeling af ressourcer har ført til en fortsat forværring, der ikke fremmer økonomisk lighed på længere sigt. Hvis ejendomsuligheden ikke adresseres, risikerer vi en fremtid med dybere sociale kløfter. Økonomisk mobilitet vil hæmmes, og samfundet kan opleve øget polarisering, hvilket kan underminere den nationale sammenhængskraft og stabilitet. En øget offentlig bevidsthed om ejendomsulighedens konsekvenser er afgørende for at fremme ændringer. Gennem debat og oplysning kan vi mobilisere borgerne til at kræve handling fra både politikere og beslutningstagere for en retfærdig boligpolitik. De stigende boligpriser forstærker ulighed ved at gøre det sværere for nye købere at komme ind på markedet. Dette skaber en ond cirkel, hvor kun de økonomisk privilegerede har råd til at investere i ejendomme. Investeringer i ejendomsmarkedet har ændret sig markant. I dag dominerer store investorer, hvilket presser priserne op og gør det vanskeligt for almindelige borgere at komme ind på markedet. Dette forværrer uligheden yderligere. Den stigende ejendomsulighed skaber sociale spændinger i samfundet. Når boligmarkedet bliver utilgængeligt for mange, opstår frustrationer mellem dem, der har, og dem, der ikke har. Det kan føre til øget polarisering. Teknologi kan spille en rolle i at løse ejendomsuligheden. Digitale platforme kan give bedre gennemsigtighed og adgang til markedet, mens blockchain kan sikre mere retfærdige ejendomstransaktioner. Smarte løsninger kan muliggøre mere lige adgang. Historisk har nogle lande formået at vende udviklingen fra velstand til fattigdom ved at implementere progressive boligpolitikker. Disse landes erfaringer kan give værdifulde indsigter i, hvordan Danmark kan tackle sine nuværende udfordringer. Skattesystemet spiller en central rolle i ejendomsuligheden. Når skatter begunstiger investeringer i ejendomme frem for andre former for velstandsskabelse, forstærkes uligheden. En reform af skattesystemet kan være nødvendig for at skabe balance. Skattesystemet i Danmark spiller en afgørende rolle i at forværre ejendomsuligheden. Skatteincitamenter favoriserer ofte eksisterende boligejere, hvilket gør det vanskeligt for nye købere at komme ind på markedet.
Dette øger afstanden mellem forskellige økonomiske grupper. Bæredygtig udvikling kan være en nøgle til at mindske ulighed. Ved at investere i grønne projekter og bæredygtig infrastruktur kan Danmark skabe nye jobmuligheder og styrke økonomien, hvilket kan hjælpe med at udjævne økonomiske forskelle. Lokale politikere har en unik mulighed for at påvirke ejendomsmarkedet positivt. Gennem initiativer som boligsubsidier og støtte til førstegangskøbere kan de bidrage til at gøre boligmarkedet mere tilgængeligt og retfærdigt for alle indbyggere. I en international kontekst står Danmark over for udfordringer, der ligner dem i andre udviklede lande. Mange nationer kæmper med stigende ejendomspriser og ulighed, hvilket gør det nødvendigt at lære fra globale erfaringer og løsninger. Uligheden på ejendomsmarkedet påvirker unge generationers fremtid betydeligt. Mange unge har svært ved at købe deres første hjem, hvilket begrænser deres økonomiske mobilitet og muligheder for at etablere sig. Dette kan have langvarige sociale konsekvenser. Danmark oplever en markant forskel mellem landdistrikter og byområder. Ejendomspriserne stiger i byerne og skaber ulighed, mens landdistrikterne kæmper med lavere priser og færre muligheder. Dette forværrer den geografiske skævhed. Regeringen har iværksat initiativer for at tackle ejendomsuligheden. Disse omfatter skatteincitamenter for førstegangskøbere og støtte til bæredygtig boligudvikling. Der er dog behov for mere omfattende reformer for at skabe reel forandring. Offentlig deltagelse er afgørende i debatten om ejendomsulighed. Ved at engagere sig kan borgere påvirke politiske beslutninger og fremme løsninger, der gavner alle samfundslag. Sammen kan vi arbejde mod en mere retfærdig fremtid. Kendte personer opfordrer til handling mod ejendomsulighed. Deres indflydelse kan mobilisere offentligheden og skabe opmærksomhed. Ved at bruge deres platforme kan de inspirere til engagement og støtte løsninger, der fremmer lighed. Det er afgørende, at vi alle engagerer os i at fremme positive ændringer. Ved at tage del i dialogen kan vi sikre, at ejendomsmarkedet bliver mere retfærdigt og tilgængeligt for alle generationer fremover. Ejendomsulighedens indflydelse rækker langt ud over økonomiske konsekvenser. Ulighed kan underminere tilliden i samfundet, skabe sociale spændinger og føre til politisk polarisering, hvilket forhindrer samarbejde om nødvendige reformer og løsninger på tværs af sektorer. Forskning viser, at økonomisk ulighed kan påvirke mental sundhed negativt. Stress og usikkerhed omkring boligforhold kan føre til angst og depression, hvilket yderligere forstærker de sociale og økonomiske udfordringer for dem, der er mest udsatte. For at adressere ejendomsuligheden kræves der en helhedsorienteret tilgang. Det indebærer samarbejde mellem regeringen, private aktører og civilsamfundet for at skabe inkluderende politikker, der sikrer fair adgang til ejendom for alle borgere. Investering i uddannelse er afgørende for at mindske ulighed. Ved at forbedre adgangen til kvalitetsuddannelse kan flere opnå økonomisk uafhængighed, hvilket giver dem mulighed for at deltage mere aktivt på ejendomsmarkedet. At fremme økonomisk inklusion kan styrke samfundet som helhed. Ved at reducere ejendomsuligheden kan vi skabe en mere stabil, retfærdig og bæredygtig økonomi, hvor flere har mulighed for at opnå deres drømme og potentiale. Offentlig deltagelse i debatten om ejendomsulighed er afgørende for at skabe forandringer. Det kræver, at borgere aktivt engagerer sig gennem samtaler, møder og sociale medier for at fremme en mere retfærdig boligpolitik og økonomisk lighed. Personlige opfordringer fra kendte personer kan inspirere og motivere folk til at tage handling mod ejendomsulighed. Når offentlige figurer deler deres synspunkter, kan det styrke den fælles bevidsthed og opmuntre til kollektiv handling. Vi opfordrer alle til at engagere sig i kampen for social retfærdighed og økonomisk lighed. Det er vigtigt at fremme positive ændringer gennem handling, støtte politiske reformer og sikre en retfærdig fremtid for alle. Boligpriser og ulighed hænger tæt sammen, da stigende priser gør det svært for mange at opnå ejerskab. Denne udvikling bidrager til en voksende kløft mellem dem, der har råd, og dem, der ikke har. Investeringsmønstre påvirker ejendomsmarkedet ved at favorisere dem med kapital. Store investeringer kan drive priserne op, hvilket gør det endnu sværere for almindelige borgere at komme ind på boligmarkedet og forstærker uligheden. For at mindske ejendomsuligheden kan vi lære af lande, der har gennemført effektive reformer. Disse lande har fokuseret på at skabe lige adgang til boligmarkedet gennem politikker, der fremmer økonomisk lighed og social retfærdighed. Et progressivt skattesystem kan fungere som en katalysator for at reducere ejendomsuligheden. Ved at beskatte de rigeste mere kan vi omfordele ressourcer og skabe en mere balanceret økonomisk struktur, der gavner alle.
Bæredygtig udvikling bør integreres som en kernekomponent i strategier mod ulighed. Ved at investere i miljøvenlige boliger og infrastruktur kan vi skabe job og minimere kløften mellem forskellige økonomiske grupper i samfundet. Lokale politikere spiller en afgørende rolle i at adressere ejendomsuligheden. De har magten til at implementere politikker, der fremmer rimelige boligpriser og sikrer, at alle har adgang til sikre og overkommelige boliger. Danmarks ejendomsulighed skal ses i en global kontekst. Mange lande står over for lignende udfordringer, men nogle har udviklet innovative løsninger, der kan tjene som inspiration til at tackle vores egne økonomiske skævheder. I takt med at globaliseringen intensiveres, bliver det afgørende at forstå Danmarks ejendomsulighed i en international kontekst. Sammenligninger med andre lande kan kaste lys over effektive strategier og innovative løsninger, der kan inspirere til forandring. Unge generationer står over for en fremtid præget af økonomisk usikkerhed, hvor ejendomsuligheden truer deres muligheder for at opnå økonomisk stabilitet. Dette udfordrer deres evne til at opbygge en tryg fremtid og velstand. Forskellene mellem landdistrikter og byområder bliver stadig mere udtalte, hvor ejendomsuligheden forstærker ulighederne. Byerne oplever stigende boligpriser, mens landdistrikterne kæmper med affolkning og manglende investeringer, hvilket skaber ulige vilkår. Regeringen har lanceret flere initiativer for at adressere ejendomsuligheden, men resultaterne er blandede. Der er behov for mere målrettede tiltag, der effektivt kan reducere ulighederne og sikre økonomisk retfærdighed for alle borgere. Offentlig deltagelse er essentiel for at skabe en bredere forståelse af ejendomsuligheden. Ved at opfordre til mere dialog og engagement kan vi sammen arbejde mod løsninger, der fremmer retfærdighed og økonomisk lighed i samfundet. Regeringen har lanceret flere initiativer for at tackle ejendomsuligheden, men mange danskere føler, at effekten er begrænset. Politiske tiltag bør være mere målrettet og inkluderende for at skabe reelle og bæredygtige forandringer i samfundet. Offentlig deltagelse er afgørende for at skabe pres på beslutningstagere. Ved at engagere sig i debatten om ejendomsulighed kan borgere bidrage til at forme politikker, der fremmer lighed og økonomisk retfærdighed. Kendte personer bruger deres platforme til at opfordre til handling mod ejendomsulighed. Deres stemmer kan inspirere andre til at tage del i kampen for et mere retfærdigt og harmonisk samfund for alle. For at skabe reelle forandringer er det afgørende, at vi alle engagerer os aktivt. Ved at samarbejde kan vi fremme løsninger, der reducerer ejendomsulighed og skaber en stærkere økonomi for fremtidige generationer. Det er tid til at handle. Ved at engagere os i samtalen om ejendomsulighed kan vi alle blive fortalere for positiv forandring og arbejde mod et mere lige og inkluderende samfund. Unge generationer står over for en fremtid præget af økonomisk ulighed, der begrænser deres muligheder for at opnå økonomisk stabilitet. De stigende boligpriser gør det vanskeligt for dem at komme ind på ejendomsmarkedet. I landdistrikterne og byerne ses en markant forskel i ejendomsuligheden. Mens byområder oplever stigende priser og efterspørgsel, kæmper landdistrikterne med stagnation og fraflytning, hvilket yderligere forværrer uligheden mellem disse områder. Regeringen har lanceret forskellige initiativer for at mindske ejendomsuligheden, men mange af dem mangler gennemslagskraft. Der er behov for mere målrettede og effektive tiltag, der kan skabe vedvarende forandringer på markedet. Offentlig deltagelse i debatten om ejendomsulighed er afgørende for at skabe bevidsthed og pres på beslutningstagere. Ved at engagere sig kan borgerne bidrage til at forme fremtidens politikker og løsninger. Kendte personer har også delt personlige opfordringer til at tackle ejendomsuligheden. Deres indflydelse kan inspirere til handling og motivere flere til at deltage aktivt i kampen mod den stigende økonomiske kløft.